tog del i protest- og borgerretsbevægelserne en tid, men snart følte han, at disse rammer de snærede og begrænsede hans kunstneriske frihed. Så han fjernede sig mere og mere fra inderkredsen. Han ønskede ikke at blive sat i kunstnerisk bås. Selvom mange af Bob Dylans sange fra 60'erne ved første lyt lyder som protestsange fra en vred ung mand, så rummer de fleste af hans sanger et dybere lag med en gennemgående rød tråd ned igennem det nye og det gamle testamente. Særligt temaerne en ny og kommende syndflod, de sidste tider, dommedag og Jesu genkomst kan ses gå igen i mange af sangene. Men sidst i 80'erne, der begyndte Dylan den her Never Ending Tour, som han kalder det. Han nærmest lever i sin turbus en god del af året, og næsten dagligt giver koncert et eller andet sted i verden. Så har han forstået at puste afmålt til gløderne i bålet for at vedligeholde den her myte omkring ham. Ligesom han prøver at genopfinde sig selv, laver sangene i en ny version, så det aldrig bliver sådan helt trivielt. Og sådan oplevede jeg det også første gang, jeg var til min første koncert med ham i 2005. Det var godt nok længe, jeg måtte vente. Men når jeg så lyttede, så kunne jeg ikke lige genkende, hvad det var for en sang. Så kunne jeg måske stå et par minutter og lytte til. Så kom der lige nogle tekstlinjer, som jeg kunne genkende. Og det er jo mystisk, at man bare laver så meget om på sangene. Så. Men det har han ry for, og næsten for hver koncert laver han sangene om. Men jeg måtte jo acceptere det var hans sange, og så måtte jeg jo rette ind, eller så må jeg ligesom tage afstand fra det. Men Bob Dylan blev født som Robert Allen Zimmerman 24. maj 1941 Duluth, Minnesota i USA. Og han voksede op som den ældste af to brødre i et middelklasse hjem med jødiske forældre. Faren Abraham Zimmerman og moren Beatrice Betty Stone. Vi har et billede af hans far her, som ung, og moren Betty Stone, og der er et billede af dem sammen. Det er sådan forholdsvis ungdomsbilleder af dem. Og der er et lille billede af Bob Dylan som 4-årig. Ja, ja. Og her har vi fødehjemmet i Duluth, Minnesota. Faren han var medejer af et møbelfirma, og moren var hjemmegående. Og da Bob Dylan var 6 år gammel, så måtte familien flytte fra Duluth og så til byen Hibbing i Minnesota, som var morens fødeby. Og her ser vi hjemmet i Hibbing. Og man kan ikke rigtig se det, men i dag, der, jeg tror, det er et meget fint sted at bo, fordi den hedder Bob Dylan Street. Det står der på vejskiltet. Han kommer på gymnasiet i Hibbing, og der begynder han i 1959 på University of Minnesota, Minneapolis. Og studiet, det optager ham ikke særlig meget. Han opsøger byens musikliv, og især stedet 10 o'clock schooler. Det her. Og der hænger han meget ud. For tiden i Hibbing var Bob Dylan betaget af pigen Eko Hellstrøm, som også gik på gymnasiet, og han skrev flere sangskitser omkring hende, og hun mindede ham om Brigitte Bardot. Hun blev faktisk figuren bag ved sangen Girl from the North Country. Vi ser lige et billede af Eko Hellstrøm. Men det var et af de her coffeehouses, 10 o'clock schooler, hvor man hver aften kunne stille sig op og spille en sang eller to. Og Dylan skrev endnu ikke rigtig sange selv. Han var ikke særlig god på gitaren, men han sugede til sig og lærte af de andre musikere. Vi ser lige et billede af 10 o'clock schooler indenfra. Ikke nødvendigvis fra tiden med Bob Dylan, men sådan så det ud. Han møder en masse lokale musikere, som han har nytte af at hænge ud sammen med. Omkring den tid havde Bob Dylan læst noget af digteren Dylan Thomas, og han fandt hans fornavn meget tiltrækkende. Således begyndte han at bruge Dylan som efternavn, og senere så ændrede han fornavnet til Bob, og det blev så til Bob Dylan.
Det synes han, det lød meget bedre, og det, det er der mange af os andre, der også synes, at det, det lyder egentlig meget godt. Men han drager fra universitetet i Minneapolis, uden at få sin eksamen. Han tager på tommelen til New York, for nu vil han simpelthen prøve lykken der. Han har allerede gjort sig tanker om, hvordan han vil profilere sig, når han kommer ind til storbyen. Han fortæller, at han er en forældreløs dreng, som er bortløbet fra sine plejeforældre i sydstaterne. Så det er jo ikke helt rigtigt. Men han var fast besluttet på at opsøge sit store forbillede Woody Guthrie, som lå syg på et hospital i New York. Og her ser vi et billede af Woody Guthrie. Og han tog kontakt til ham kort tid efter sin ankomst til New York, og her fik de mulighed for at være sammen, og Bob Dylan han tilkendegav, at han ydmygt ville videreføre den fakkel, som Woody havde haft med sig rundt i landet. Woody Guthrie drog rundt i USA og talte og sang om de fattigste medborgers vilkår, og Bob Dylan føler, at han må fortsætte den her mission. Her spiller Bob Dylan den sang, han havde skrevet til Woody. Sangen havde lånt elementer fra en af Woodys egne sange, 1913 Massakre. Der har vi igen Dylan napper de sange, som han synes, der er relevant for ham. Og der vil jeg gerne fremføre. Yes, and how many years can a mountain exist? I'm out here 1,000 miles from my home. Walking a road other men have gone down. I've seen new world of people and things. Here papas and peasants and princes and kings. Hey, hey, Woody Guthrie, I wrote you a song about a funny old world that's coming along. Seems sick and it's hungry, it's tired and it's torn. It looks like it's dying and it's hardly been born. Hey, hey, Woody Guthrie, but I know that you know all the things I'm saying and many times more. I'm singing you this song, but I can't sing it now, 'cause there's not many men that have done the things that you've done. Here's to Cisco and Sonny and Leadbelly too, and to all the good people that traveled with you. Here's to the hearts and the hands of the men that comes with the dust and are gone with the wind. Leaving tomorrow, but I could leave today. Somewhere down the road someday, the very last thing that I'd want to do is to say I've been hitting some hard traveling too. Bob Dylan han fik nu mulighed for at spille i Goethes Folk City. Og det er den her bygning her, som lå i Greenwich Village. Der er nogle flere billeder. Her ser vi en af hans optrædende dernede fra kælderen. Og en billet fra den tid også. John Lee Hooker var nok første artisten der, og Bob Dylan fik en lille plads der også.
Der var ikke mange penge i de her jobs, men det kunne give husly, og det kunne give nogle måltider, og han klarede sig igennem ved at overnatte hos venner og bekendtes på bekendte sofaer. Han fik et studiejob, hvor han skulle spille mundharmonika ved en optagelse med Harry Belafonte, som var et stort navn dengang. Men rygterne gik, og flere og flere fik øjne og ører op for, at her var der en speciel ung mand, som kom med noget nyt, og som var ved at revne af talent. Og han får mulighed for at møde mange musikere. En stor betydning for det, da han møder Joan Baez, som allerede var et etableret navn som folkesanger, og hun var meget hjælpsom over for Bob Dylan. Her ser vi det første album, som Bob Dylan får mulighed for at indspille. Det var i 1962, albumet, der bare hedder Bob Dylan. John Hammond, han var pladeproducer og talentspejder, og var kendt for at have hjulpet mange kunstnere frem. Han troede på ham, tilbød ham en pladekontrakt, men det var et meget lavbudget kontrakt, som blev lavet. Der var meget tid, kort tid til at indspille pladerne og altså numrene på pladen, og de var stort set optaget sådan ved første track eller ved første gennemspilning, fordi han skulle hurtigt ud af døren igen. Den blev kun solgt i omkring 5.000 eksemplarer, men det blev alligevel starten på en bemærkelsesværdig karriere. Pladeselskabet mente, at på grund af det her lave salg, så var det nok på sin plads, at man skrottede Bob Dylan og ikke gjorde mere ved det. Men John Hammond og specielt Johnny Cash, som også indspillede der, mente, at de skulle give ham en chance, da de så et stort talent i ham. Men det var blot to af de her 13 sange, der var skrevet af Dylan selv. Talk in New York. Det er en fortælling om den her voldsomme forandring, det var at komme ind til storbyen fra landet da. Og så var der som sagt Song to Woody, om hans helt store forbillede. De resterende sange, det var egen fortolkninger af traditionelle amerikanske blues- og gospelsange. Men nu fik han mulighed for at få en lille lejlighed i West 4th Street. Og nu havde han fokus på at skrive sin egen sange fremover. Her ser vi Bob Dylans album nummer 2. Den kom til at hedde The Freewheeling Bob Dylan. Og det er i 1963, at den er færdig. Men kort før det der album nummer 2 udgives, så sagde Bob Dylan nej til at optræde i et Sullivan Show, fordi han ikke måtte synge og spille sin satiriske Talking John Birds Paranoid Blues. Det var noget valg at tage og sige nej til at komme til at optræde der, når man tænker på, at det var datidens hotteste genvej til succes. Hvis man kom på det her landsdækkende tv, så var ens lykke sandsynligvis gjort. Det var det, der fik The Beatles USA gennembrud, fordi de optrådte der i et Sullivan Show. Men det var også en meget speciel og kontroversiel sang, som Dylan insisterede på at spille. Sangen handler om den her kommunistforskrækkelse, som herskede i USA, specielt i 50'erne. I sangen, der melder der sig en person sådan af frygt for de røde, så ind i den her forening, som John Birch havde stiftet. Mange var ramt af en form for paranoia, da de mente at se kommunister alle steder. Hovedpersonen i sangen leder alle steder i sit hus for at finde kommunister. Han leder i kælderne og i skabene og får sig et chok, da han erfarer, at der er røde striber i det amerikanske flag. Så, men folket havde taget Bob Dylan til sig, og karrieren tog form. 27. august det år, der deltog Dylan sammen med Joan Baez og 100.000 andre i en protestmarch i Washington. Dylan sang When the Ship Comes In og Only a Pawn in the Game, og det er jo sange for det her kommende album. Sidstnævnte handler om en fattig hvid mand, der dræber en sort borgerretsforkæmper, Major Evers, i juni samme år. I sangen påstår Dylan, at morderen egentlig ikke er skyldig, fordi han blot er en brik i deres spil. Det var en temmelig stor chance at tage midt i den her forsamling af sorte borgerretsforkæmpere, og Dylan måtte håbe på forståelse. Peter, Paul and Mary sang Blowing in the Wind, og Martin Luther King holdt sin berømte tale med det kendte citat, I have a dream. Nogle måneder senere blev Dylan genstand for en uheldig optræden.
Newsweek kunne i oktober 1963 afsløre, at Dylans forklaring om, at han var en forældreløs sydstatsdreng, der var stukket af fra sine plejeforældre, ja, det var det pureste opspind. Dylan var opvokset hos jødiske forældre i Minnesota. The Freewheeling Bob Dylan var indspillet, men den var endnu ikke udgivet. Nu sker der en begivenhed, der ryster det meste af verden. Præsident John F. Kennedy bliver skudt i Dallas 22. november 1963. Dylan holdt få uger senere en takketale for en pris, han havde fået i The Emergency Civil Liberties Committee. Folk var stadig påvirket af Kennedys død. Og det var den 13. december 1963, at han fik prisen overrakt på hotellet i New York, hvor der mødte 1400 mennesker op. For at overvære begivenheden, det blev en kæmpe skandale. Dylan var meget beruset og gennemførte en argumentation, akkurat som med Only a Pawn in a Game, at det var den fattige hvide mand var faktisk ikke rigtig skyldig. Men han hævdede nu, at det lige så godt kunne være ham, der havde slået præsidenten ihjel. At det var hykleri selv hos de venstreorienterede. Og han argumenterede med, at han udmærket forstod, hvordan den her hvide Lee Harvey Oswald havde følt det, sagde Dylan om præsidentens morder. Derefter modtog Dylan prisen under buråb, og han forlod skyndsomt stedet. Jeg tror ikke rigtig, at det var en god dag for ham der. Men nu var tiden til udgivelse af album nummer 2, The Freewheeling, Bob Dylan. Nu var det omvendt. Kun 2 sange ud af 13 var ikke skrevet af ham selv. Der blev sat en fotosession til brug til det her nye album. Kvinden, som læner sig op af Bob Dylan på frontcoveret, er hans kæreste fra 1961 til 64, Tuse Rotolo. Her ser vi også den her ikoniske folkevognsbus, som er i baggrunden. Og det har blandt andet gjort, at priserne er helt vanvittigt dyre med de her, hvor der er en spros i forruden. Det er der nemlig på den her. Så han har været med til at puste priserne op. Her ser vi Rotolo og dem begge to. Hendes italienske rødder havde sikkert indflydelse på, at hun havde valgt at studere kunst i Italien i et halvt års tid. Og det var en belastende tid for Bob Dylan at være adskilt fra José, og det har ganske sikkert inspireret ham til at skrive disse 4 flotte kærlighedssange. Don't Think Twice, Tomorrow Is a Long Time, One Too Many Mornings og Boots of Spanish Leather. Bob Dylan har følt sig en del forladt, da Don't Think Twice var på arbejdsbordet. José bliver gravid med Bob Dylan i 1963, men aborterer. Det, sammenholdt med, at Bob Dylan havde haft en affære med John Baez, det gjorde, at forholdet anstrengtes, og det æbbede så langsomt ud. John Baez hjælper Bob Dylan på vej mod stjernerne. Hun er jo allerede et godt etableret navn i showbiz, og hun byder ham med på sine optrædener og lader ham komme til. Der ser vi dem sammen. Begge to. Senere hen var Bob Dylan ikke så, han var ikke så dygtig til at invitere hende med, men i samme grad. Men det er så i 1963, og The Freewheeling Bob Dylan er på gaden. Det bliver bemærket, at det er helt specielle tekster, som understøttes af disse her fantastiske melodier, fremført med den unikke lyd og oplevelse, som kun Dylan kan. Den sang, jeg vil spille nu, er nærmest blevet signaturen for Bob Dylan. Så ganske enkel, og dog rummer den så mange lag i teksten. Jeg har et bud på, hvordan sangen er kommet til Bob Dylan. Bob Dylan havde en traditionel sang på sin setliste, der hed No More Auction Block for Me. Og det var en negro spiritual, som havde afsæt i slavehandelstraditionen. Efter England forbød slavehandlen i 1833, så drog en del af de frisatte slaver videre til Canada, og derfra i dette samfund er den her sang vokset frem, og den lød sådan nogenlunde her. Og det er derfra, jeg mener, han har opskriften på hans helt store hit. Thank you.
No more auction block for me. No more, no more. No more auction block for me. Ever lost and gone. Så er der ikke langt til den her. How many roads must a man walk down before you call him a man? Yes, and how many seas must a white dove see before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they are forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they are allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many death will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Ja, men tusind tak skal I have. Mange tak. Det her, det er jo en... Det er jo en rigtig flot sang, og det er, jeg vil mene, at det er sådan lidt som, som H.C. Andersen kunne skrive eventyr. Der er en meget simpel tråd igennem sangen, som alle kan forstå, men der er også en lidt dybere mening med sangen. Jeg vil ikke gå så langt ind i den, men den rummer nogle klare bibelske elementer. How many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? Og det er en af de klare referencer til Noas rejse med arken, og han sender til sidst en due ud for at se, om vand er sunket så meget, som man kan slå sig ned, og duen vender tilbage igen. Og, der er mange andre bibelske referencer med bjergene, der synker i havet, og jeg vil ikke gå så tæt ind i det. Jeg vil sige den næste... For eksempel omkvædet, the answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Det kunne nemt være, jeg siger ikke, det er sådan, men det kunne nemt være en reference til Helligånden. Omkvædet henviser måske til Johannes 3. kapitel 8. vers. Vinden blæser, hvorhen den vil, og du hører den suse, men du ved ikke, hvor den kommer fra og hvor den farer hen. Sådan er det med enhver, som er født i ånden. Og det kunne meget nemt være sådan nogle ting, som Dylan refererer til. Der er også nogle tekster med Esajas,
De har øjne at se med, men ser ikke. De har ører at høre med, men hører ikke. For de er et genstridigt folk, men how many ears must a man have? How many eyes? Altså, Dylan kommer ind på mange af de her skriftsteder. Ja. En anden sang, der er på Freewheeling Bob Dylan, er A Hard Rain's Gonna Fall. Og det er en sang af apokalyptisk karakter. Sangens første linjer er tydeligt inspireret af første vers af en engelsk folkevise, der hedder Lord Randall. Den oprindelige version lyder: Oh, where have you been, Lord Randall, my son? And where have you been, my handsome young man? I den her velkendte Lord Randall-version bestod sangen af 130 vers. Bob Dylan lader sig klart inspirere af den sang. Han er så meget imødekommende og ender op med knap så lang tekst. Et spørgsmål til den blåøjede unge mand. Han svarede med en lang kæde af voldsomme billeder hentet fra naturen. Og omkvædet er sangens titel: It's a hard rain, so gonna fall. Og der har været spekuleret meget i, om det var radioaktivt regnnedfald, Bob Dylan mener, men han har ved flere lejligheder tilkendegivet, at det har ikke noget med det at gøre. Ganske vist er sangen skrevet tæt på, hvor USA var på den anden side af Cuba-krisen, så selvfølgelig fyldte atomkrig og atomnedfald meget i folks bevidsthed. Men det er billeder på en kommende syndflod, og det er billeder på endens tid, det er om dommedag, og det er disse termer, som Bob Dylan's sange handler meget om. Indholdet er en stor eksplosion af visionære billeder af rimbusk voldsomhed, kan man sige. Sangen slutter med noget, der minder om bjergprædiken, hvor han indtager en slags messiasrolle. Og vi kan se, at emnet fylder meget i Bob Dylan's bevidsthed. Og jeg må henlede til to af Bob Dylan's koncertalbums. Der er et, der hedder Before the Flood i 1974 og Hard Rain i 1976, og her er syndflodstemaet atter. Vi kan ikke sådan rigtig lave noget sammenligning med det her, som vi har nu. Det er jo i småtingsafdelingen, men vi har også noget med vandene stiger i den her tid. Men Hard Rain's Gonna Fall. Where have you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? I've stumbled on the side of 12 misty mountains. I walked and I crawled on 6 good highways. I stepped in the middle of 7 sad forests. Been out in the front of a dozen dead oceans. I've been 10,000 miles in the mouth of a graveyard, and it's a hard, it's a hard, and it's a hard, it's a hard, it's a hard rain. Is it gonna fall? What did you see, my blue-eyed son? What did you see, my darling young one? I saw a newborn baby with white walls all around it. I saw a highway of diamonds with nobody on it. I saw a black branch with blood that kept dripping. I saw a room full of men with their hammers bleeding. I saw 10,000 toggers whose tongues were all broken. I saw guns and sharp swords in the hands of young children. And it's a hard, it's a hard, and it's a hard, it's a hard, it's a hard rain. Is it gonna fall? What did you hear, my blue-eyed son? What did you hear, my darling young one? Heard the sound of a thunder that roared out a warning.
heard the roar of a wave that could drown the whole world. I heard 100 drummers whose hands were all ablazing. I heard 10,000 whispering and nobody listening. I heard one person starve, I heard many people laughing. I heard the song of a poet who died in the gutter. I heard the sound of a clown who cried in the alley. And it's a heart, it's a heart, and it's a heart, it's a heart, it's a heart rain that's gonna fall. Who did you meet, my blue-eyed son? Who did you meet, my darling young one? I met a young child beside a dead pony. I met a white man who walked a black dog. I met a young woman whose body was burning. I met a young girl, she gave me a rainbow. I met one man who was wounded in love. Met another man who was wounded in hatred. And it's a heart, it's a heart, and it's a heart, it's a heart, it's a heart. Rains are gonna fall. What did you do now, my blue-eyed son? What did you do now, my darling young one? Going back out before the rain starts a-falling. Well, I'll walk to the depth of the deepest dark forest, where the people are many and their hands are all empty, where the pellets of poison are floating their waters, where the home in the valley meets a damn dirty prison, where the executioner's face is always well hidden, where hunger is ugly, where souls are forgotten, where black is the color and none is the number. And I tell it and think it and speak it and breathe it, and reflect from the mountain so all souls can see it. And I stand on the ocean until I start singing, but I know my song well before I start singing. And it's a heart, it's a heart, and it's a heart, it's a heart, it's a heart. Rains are gonna fall. Tak skal I have. Tusind tak. Som en tredje sang på Freewheeling Bob Dylan vil jeg fremhæve en sang, som jeg har omtalt. Den, der hedder Don't Think Twice. Det er en ren personlig kærlighedssang om kærestens succes og Bob Dylans begyndende afslutning af deres kæresteforhold. You know, you used to sit and wonder why it be. It don't matter anyhow. And it ain't no use to sit and wonder why, babe, if you don't know by now. When your rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm a traveling on. Don't think twice, it's all right. And it ain't no use in turning on your light, babe. The light I never know.
Ain't no use in turning on your light, babe. I'm on the dark side of the road. Still I wish there was something you would do or say. Trying to make me change my mind and stay. We never did too much talking anyway. Don't think twice, it's alright. Ain't no use in calling out my name, girl, like you never did before. And it ain't no use in calling out my name, girl, I can't hear you anymore. I'm thinking and wondering all the way down the road. I once loved a woman, a child, I'm told. I gave her my heart, but she wanted my soul. Don't think twice, it's all right. I'm walking down that long, lonesome road, babe. Where I'm bound, I can't tell. Goodbye's too good a word, babe. So I just say fare thee well. I ain't saying you treated me unkind. You could have done better, but I don't mind. You just kinda wasted my precious time. Don't think twice, it's alright. Mange tak skal I have. Tusind tak. I 1964, der kom albumet The Times, They Are A-Changin'. Tredje studiealbum. Sådan var det. The Times, They Are A-Changin'. Nogle af sangene på albumet indeholdt efterdønninger af succes og Bob Dylans forhold. Der var One Too Many Mornings. Der var Boots of Spanish Leather. Men især to sange vil jeg fremhæve. Og det er The Times That Are Changing, og så var der The Lonely, Lonesome Death of Hattie Carroll. The Times That Are Changing lå jo sådan ligesom til højre benet for protest og borgerrettighedsbevægelserne. Den her tærskende gennemgående G-akkord og Bob Dylans raspende stemme. Flyt jer, stå ikke i vejen for tidernes skiften. Sådan blev sangene opfattet af de fleste. En politisk agiterende sang, et svirp til forældre, til politikere. I ser ikke, hvad der er ved at ske. Men det er ikke en almindelig protestsang, som den oftest bliver opfattet. Jeg tror, der er mange klare referencer til Bibelen, med vandene, som stiger, en uundgåelig afslutning på alt, hvis du ikke reagerer og begynder at svømme væk fra undergangen. Det er måske en sang om at komme ind i Guds rige, og det ses jo tydeligt i sidste vers. Tror det er den, ikke? Ja. And the first one now will later be last. For the times, they are a changing. Og det er en reference til Matthæus kapitel 19, 30. vers. Med arbejdet i vingården. De sidste skal blive de første, og de første skal blive de sidste. Og ligeledes Lukas kapitel 13, vers 30, det er faktisk samme indhold, der er der. Men the times, they are a-changin'. Come gather round people wherever you roam. And admit that the waters around you have grown. And accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you'll sink like a stone. For the times, they are a-changin'.
from writers and critics who prophesize with your pen. Keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel still in spin. And there's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win, for the times they are changing. Come senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled. There's a battle outside and it's raging. It'll soon shake your windows and rattle your walls. For the times, they are a-changing. Come mothers and fathers throughout the land, don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. Your old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can lend your hand. For the times they are a-changing. It is thrown, the curse it is cast. The slow one now will later be fast. As the present now will later be past. The order is rapidly fading. And the first one now will later be last. For the times they are a-changing. Tusind tak skal I have. Så kommer vi til The Lonesome Death of Hattie Carroll. Og her har Bob Dylan læst i avisen om en morsag, som fandt sted i 1963. Og det er en sandfærdig beretning. Overklassespigeren, den 24-årige William Sam Singer, var utilfreds med en alt for langsom servering fra en drink på en bar. Og det gik ud over barpigen Hattie Carroll, 51 år, mor til 10 børn. Han dræbte hende med et slag af sin stok, men på grund af sine relationer til de højere sociale lag i Maryland, så kunne han slippe med en beskeden straf på 6 måneders betinget fængsel. Og det beskriver Bob Dylan som malende i sangen. Her har vi billedet af Hattie Carroll, og der er lidt udpluk fra avisomtalen med morsagen. Og der er et billede her af William Sam Singer med håndjern, som han ret hurtigt får lov til at smide igen. Han er sådan nærmest frikendt med en betinget dom. Og ja. William Sam Singer killed poor Hattie Carroll with a cane that he twirled round his diamond ring finger. At a Baltimore hotel, society gathering, and the cops were calling, and his weapon took from him as they rode him in custody down to the station. Booked William Sam Singer for first degree murder. I bet you philosophize disgrace and criticize all fears. Take the rag away from your face.
now ain't the time for your cheers. Williams and Sanger were 24 years, owns a tobacco farm of 600 acres, with rich wealthy parents who provide and protect him, and high office relations in the politics of Maryland. Reacted to his deed with a shrug of his shoulders, and swear words and sneering on his tongues, it was snarly. And in a matter of minute on bail was out walking. I bet you who philosophize disgrace and criticize all fear, take the rag away from your face. Now ain't the time for your cheers. Ethel Carroll was a maid in the kitchen. She was 51 years old and gave birth to 10 children, who carried the dishes and took out the gabbards. And she never sat once at the head of the table, and she didn't even talk to the people at the table, who just cleaned up all the food from the table and emptied the ashtrays on a whole other level. Got killed by a blow, lay slain by a cane that sailed through the air and came down through the room. Doomed and determined to destroy all the general, and she never done nothing to William Sam Singer. Ah, but you who philosophize disgrace and criticize all fears, take the rag away from your face. Now ain't the time for your cheers. In the courtroom of honor, the judge pounded his gavel to show that all's equals and that the court's on a level, and that the strings in the books ain't pull and persuaded, and that even the nobles get properly handled. Once that the cubs have chased after and caught them, and that the ladder of law has no top and no bottom. Stared at the person who killed for no reason, who just happened to be feeling that way without warning, and he spoke through his cloak most deep and distinguished, and handed out strongly for penalty and repentance. Williams and Singer with a 6-month sentence. Ah, but you who philosophize disgrace and criticize all fears, bury the rag deep in your face, for now's the time for your cheers. Tusind tak skal I have. Ligeledes i 1964, der kommer albumet Another Side af Bob Dylan. Den har vi der. Nu går jeg sådan lidt hurtigt hen over dem. I 65 kommer albumet Bring It All Back Home. Og det er året, hvor Bob Dylan drager på Englands turné fra den 30. april til den 10. maj. Og her bliver der optaget en film, som omhandlede hele turnéen.
Man fulgte Bob Dylan overalt. Koncerterne, livet backstage og på hotelværelserne. Og det gav et spændende indsigt i hans turnéliv. Og det mundede ud i en film, der hed Don't Look Back. Og den var i biograferne i 1968. Og den skulle jeg ind og se. Og jeg blev fuldstændig bjergetaget, og jeg måtte ind og se den næste aften også. Og så ved jeg ikke, hvad der skete. Jeg blev sådan lidt højstemt. Jeg vil ikke kalde det noget religiøst, men lidt højstemt blev jeg. Tænkt, jeg lover mig selv, at jeg vil tage på en form for pilgrimsrejse. Jeg vil gå på mine fødder langt væk og så se en Bob Dylan-koncert. Og tiden kom jo til at gå, og man blev lidt tungere i benen. Og alderen kom også ind over på et tidspunkt. Og det var sådan lidt, det var lidt træls, vil jeg sige, som vi siger op i Vendsyssel. Men så lysner det op. I 2005, der besluttede jeg mig, at det skal være nu. Og Bob Dylan, han kom og gav koncert i Gigantiahallen i Aalborg. Og jeg boede cirka 1,5 kilometer derfra. Så det gik op i en højere enhed der. Så jo. Jeg kunne godt lige få lyst til at et lille klip fra. Ring the bell for the time that flies for the child to cry. Det er faktisk backstage. When innocence dies. Donovan er på besøg også i baglokalet, han er sagt på hotelværelset. Og han spiller nogle af hans sange, og det er så klippet ud af filmen, men det har jeg så læst senere, at Donovan har også sagt, før det her klip det kommer, jeg har faktisk lige lavet en sang. Og så viser det sig næsten en tro kopi af Mr. Tambourine Man. Og derfor sidder Bob Dylan sådan lidt med hænderne over kors og synes, det er rigtig træls. Men så går han hen til Donovan og så siger, må jeg ikke lige låne din guitar et øjeblik? Så skal jeg lige vise dig. Sådan, det har han nok sagt. Nu skal vi lige have, hvordan det her det skal spilles. Så spiller han It's All Over Now, Baby Blues. Og det er meget, meget overline. Det der fjerde smil, sådan, han bare viser hele vejen. Det skal jeg lige se. Det er Donovan. Jeg vil godt lige slippe gitaren. Ja, ja. Han holder godt fast i den. Sådan. Ja, ja. Så ser vi lige Donovan, lidt nervøs, så sådan, par det var mig. Nå, vi må videre, men det viser sådan lidt om, hvordan stemningen er der. Det var også i 1965, hvor Bob Dylan her optrådte på New Folk Festivalen, og han ville introducere en ny udtryksform her. Han ville gå elektrisk, og det var der blev et ramaskrig der. Det var der, hvor nummeret Like a Rolling Stone med fuldt udstyr blev afspillet første gang. Men der var mange, der sagde, at du skal blive i din kendte métier. Og Pete Seeger, det delte jo vandene. Pete Seeger, han var meget imod, at han skulle gøre det der. Han havde efter sigende en økse i hånden og troede med at slå strømkable over, hvis han gik elektrisk.
og folk buede ham ud. Men han slap der igennem. 1965, der kommer udkommer Highway 61 Revisited. Og 66, der kommer Blonde on Blonde. Og 67, der kommer John Wesley Harding. Han forsøger at gå tilbage. På det tidspunkt der, der blev det hele så avanceret med indspilninger, og det var også det år, hvor Beatles kom med Sgt. Pepper, og det blev så teknisk indviklet. Så Bob Dylan følte en trang til ligesom at gå tilbage til, det, til rødderne, de amerikanske folkesange. Han boede faktisk i Woodstock i 69, hvor den her festival løb af stablen, men Bob Dylan ville ikke på nogen måde tage del i det. Han arrangerer faktisk en tur til England for at slippe for at blive slået i hardkorn med dem, der arrangerede festivalen. Her ser vi hans landsted og hans søn. Der kommer i 69, der kommer Nashville Skyline, hvor han sådan går helt over i country-genren. Vi har Self-Portrait, kommer i 1970, og i 1970 kommer albumet New Morning også. 73, der kommer albumet Pat Garrick og Billy the Kid. Det er stort set filmmusik, det meste af det, men det var der Knocking on Heaven's Door, den blev søsat. Meget, meget flot nummer. Men vi skal nu tilbage til Dylans betagelse her af den her unge kvinde fra gymnasietiden i Hibbing, Eko Hellstrøm, som blev inspiration til den her ikoniske sang, Girl from the North Country. Og den vil jeg gerne spille. Well, if you're traveling in the North Country Fair, well, the wind is heavy on the borderline, remember me to one who lives there. She once was a true love. The snowflakes storm, when the rivers freeze and summer ends, please see if she's wearing a coat so warm to keep her from the howling wind. See for me if her hair hangs long, if it rolls and flows all down her breast. Please see for me if her hair hangs long. That's the way I remember her best. I'm a-wondering if she remembers me at all. Many times I've often prayed in the darkness of my night, in the brightness of my day. So if you're traveling in the North Country Fair, where the wind is
It's heavy on the borderline. Remember me to one who lives there. She once was true love of mine. Tak skal I have. Og vi skal sådan gå lidt hurtigt hen over det her, for at nå det hele. Vi kommer til Planet Waves, kommer i 74. Her finder vi den ikoniske sang Forever Young. 75, Blood on the Tracks, ægteskabet med Sarah knirker og går i opløsning. Og det påvirker Bob Dylan meget. Den sorg, han oplever, projekterer han over i det nok mest følsomme album, han har lavet, Blood on the Tracks, i 1975. 75, der kommer også albumet Basement Tapes, hvor han har hygget sig nede i sin kælder med musikere, blandt andet dem, der senere blev til The Band. Og de bliver også frigivet i 75. Album Desire kommer i 1976. Det bliver en værdig opfølger til Blood on the Tracks. Så kommer 78. Albumet Legal Street. Og der har vi vores halvdanske mand, Billy Cross, som faktisk har spillet med Bob Dylan på det tidspunkt. Fra 78 til 80 i to år spillede han som musiker i Bob Dylans band. Vi ser ham her, det er ham med det hvide hår. Det er Billy Cross. Men nu vælger Bob Dylan nu at være en udadvendt bekendende kristen. Han fører sig frem på en helt ny, direkte måde. Hans sange skulle man ikke finurligt tolke. De var lige frem i hans udtryksmåde. Og det var i perioden fra 79 til 82, hvor han var udadvendt evangelisk. Han spiller sjældent sine gamle kendte sange, men udelukkende nyt kristen materiale. Han kunne mellem sangene være direkte forkyndende. Bob Dylan har jo ikke ry for at sige særlig meget. Dengang jeg så ham i Aalborg, der kom han bare ind sammen med gruppen, de spillede, og så sådan næsten før de var færdige, så sagde han on bass, det navn der, on drums, og ikke mere. Og så gik de bare ud, og han viftede bare lidt med mundharmonikaen. Det var det hele, han sagde der. Men her er der et eksempel på en koncert 5. december 1979 i New Mexico, hvor han sagde mellem to af numrene, I ved, vi lever i de sidste tider. Den hellige skrift siger, i de sidste tider skal der komme strenge tider, og menneskene vil være egenkærlige, pengegriske, praleriske, hovmodige, spotteløsne osv. Og det genfinder man i Paulus andet brev til Timotheus, kapitel 3. Så det var en helt anden Dylan, vi havde i de tre år der. I 79 starter han med at lave et album, der hedder Slow Train Coming. Det har vi her. Og 1980, der kommer albumet Saved. Og så kommer i 81, Shot of Love. Og 83 kommer der noget, der hedder Infidels. Der havde han en lidt sløj periode i 80'erne. Bob Dylan, han ændrer igen udtryksmåde. Han går ligesom langsomt tilbage til hans almindelige måde at føre sig frem på, og mange vil så sige, at han har afsværget sin kristne tro, og det er sådan set bare ikke rigtigt tilfældet. Han har bare en anden måde, han får det flettet ind på. Der kommer noget, der hedder Burlesque Empire 1985. And the world's og on der kommer 86, Knocked Out, Loaded, og så kommer der i Down the Grove, i 89, så kommer der et album, der virkelig gør sig bemærket, og det hedder Oh Murphy, og det er fra det album, at skæringen Ring Them Bells er. Sangen, den er svær at tolke, fordi der er mange meninger om den. Der er ingen tvivl om, at der er mange referencer til Bibelens sidste bog, som hedder Johannes Åbenbaring. Men den er meget, meget svær at forklare. Jeg skal nok lade være med at bevæge mig ind, fordi det må jeg indrømme, det magter jeg heller ikke selv. Og tolke den, det må jeg sige. Men en fantastisk sang. Jeg tror, at den
skal nok ses i tiden efter Jesu genkomst, vil jeg tro, at den ligger der i den tid. Men den vil jeg gerne spille. Ring them bells, you heathen, from the city that dreams. Ring them bells from the centuries, cross the valley and stream. For they're deep and they're wide, and the world's on its side. And the time is a-running backwards, and so is the bride. Ring them bells, St. Peter, where the fall wind blow. Ring them bells with an iron hand so the people will know. Oh, it's rush hour now on the wheel of the plow. And the sun is a-going down upon the sacred cow. Ring them bells, sweet mother, for the poor man's son. Ring them bells, though the world will know that God is one. For the shepherd is asleep where the willow weep. And the mountain is filled with lost sheep. Ring them bells for the blind and the deaf. Ring them bells, all those who are left. Ring them bell for the chosen few, who just the many when the game is through. Ring them bell for the time that flies, for the child who cries when innocence dies. St. Catherine, from the top of the roof. Ring them bells from the fortress, for the lily that bloom. For the lines are long and the fighting is strong. And they're breaking down the distance between right and wrong. Tak skal I have. 1990, albumet Under the Red Sky, og 92, Good As I Have Been To You. Jeg går lidt hurtigt igennem det. 93, World Gone Wrong. Så kommer 97, Time Out Of Mine. Og 97, det er også året, hvor Bob Dylan spiller en koncert i september måned i Bologna i Italien, som Pave Paul den anden han overværer. Og 2001, albumet Love and Theft. Og 2006, albumet Modern Times. Og så kommer 2009, Together Through Life. Og så kommer albumet Tempest i 2012. Ej, jeg skal lige sige, at der tager han simpelthen bare fusen på folk der. Han udgiver i 2009, der udgiver han et album, der hedder Christmas in the Heart, med julesang. Så, nå, ja, men Tempest kommer i 2012, og 2012, det er så der, hvor han modtager den her Presidential Medal of Freedom. Det er den højeste udmærkelse, man kan modtage som civil i USA, og den bliver overrakt af præsident Barack Obama. Shadow in the Night, 2015. Så er der albumet 2016, Fallen Angel. Og 2016, det er også året, hvor han får Nobelprisen i litteratur. Og som eneste musiker, der nogensinde har fået den. Og vi kommer til Triplicate i 2017. Og så kommer 19. juni 2020, der udgiver han sit 39. studiealbum, Rough and Rowdy Ways. Og det er så den sidste, han har udgivet.
Jeg skal sige, at jeg vil slutte koncertforedraget med at løfte en lille flig af Bob Dylans virke. Han har sådan set også arbejdet med at male. Og den fornøjelse havde jeg i 2011 ved at se hans udstilling på Statens Museum for Kunst. Og det var The Brazil Series, hvor han har lavet omkring 50 malerier i Brasilien. Og han har simpelthen dedikeret, at premieren det skulle være i København. Så her kommer der nogle tre vel, har jeg valgt ud. Farvela, Villa Broncos i 2010 er det malet. Og Vingården. In the og så kommer Bahia. Det er Bob Dylan, der har malet dem, og jeg ved godt, vi er løbet lidt tør for tid, så jeg vil simpelthen springe videre til at afslutte med, hør det her nummer, det er fra den her 79 Slow Train Coming, og der er et nummer, der hedder When He Returns, og der har jeg ligesom forsøgt at lave en oversættelse på dansk, ikke måske helt som den skal være, men vi prøver at høre den. Tusind tak, fordi I kom her i eftermiddag. Mange tak.